Der var lagt op til en anderledes skoledag på Høje Taastrup Amtsgymnasium, da Mogens Lykketoft var på besøg sidste mandag. Temaet var fornyelse af velfærdssamfundet, som jo især vil komme til at berøre de unge. Velkommen, Mogens. Det er rigtigt, som rektor siger, at jeg ville godt tale om noget, der havde lidt med økonomi at gøre, men især tale om, hvordan vi må sikre os, at dette her lille land kommer fornuftigt videre med en samfundsmodel, som jeg i hvert fald mener grundlæggende er god, værd at værne om, og som man selvfølgelig sagtens kan finde nogle mangler ved. Det kan vi alle sammen. Det er det, vi bruger det meste af tiden på at diskutere, og det er selvfølgelig også det, vi, der er politikere, skal være optaget af at rette på. Men en samfundsmodel, som alligevel, når man sammenligner den med, hvordan det var i de såkaldt gode gamle dage her i landet, eller hvordan det er de fleste steder i verden omkring os, må siges at være en af de bedste, man kan opdrive. Danmark er ikke alene et af de allerrigeste lande på kloden, men det er også et af de lande, hvor vi har formået at fordele den velstand, der var mest jævnt og rimeligt, og derfor har vi også færre spændinger mellem de forskellige grupper af befolkningen, end man har så mange andre steder. Den generation, jeg tilhører, den er meget talrig, og den skal på et tidspunkt, som der er til at overse på folkepension, vil have en stærk forventning om, at I sørger for, at der er en ordentlig folkepension, et ordentligt sygehusvæsen, en ordentlig hjemmehjælp, også til os. Det vil kræve nogle penge. Det, som vi så ikke kan være bekendt, det er at efterlade til jer oven i den regning, også en regning af ubetalt gæld og renter på gammel gæld, der er så stor som den, vi kender nu. Vi må have en forbistret forpligtigelse til, som dem, der har det politiske ansvar nu, at få gjort noget for at nedbringe den gæld, så I ikke skal have det oven i alt det andet, som I vil få ansvaret for at få til at hænge sammen. Man kan sige, at der er en moralsk forpligtelse for at give dem, der kommer efter os, vores børn, vores børnebørn, mindst de samme, den samme velfærdsudvikling, som vi selv har oplevet, og rydde op i det billede, vi selv har efterladt. Men det er et langt og sejt træk, der skal til for at få den høvlet af i løbet af de kommende årtier. Det kræver, at man i den økonomiske politik opfører sig uhyre fornuftigt. Og først og fremmest kræver det, at vi kan skabe endnu mange flere arbejdspladser i Danmark, end vi allerede har. I vil så til gengæld opleve en fuldstændig anden verden, et fuldstændig andet arbejdsmarked, end det, dem der var før jer, skulle ud på arbejdsmarkedet i 70'erne og 80'erne, begyndelsen af 90'erne oplevede. Det vil være meget, meget svært at undgå at få kylet et arbejde i hovedet, når man forlader en uddannelse i jeres generation. Det vil mere ligne det, vi har oplevet, vi der var født i 40'erne. Vi kunne knap nok heller blive færdige med vores uddannelse, før der var nogen, der absolut ville have, at vi skulle gå i gang med at arbejde. Og vi kom alle sammen i arbejde. Og det viser noget om, hvor hurtigt situationen, samfundssituationen ændrer sig. De problemer, man diskuterer, er fortidens i stedet for nutidens problemer. De sidste tre år er antallet af arbejdsløse unge mellem 16 og 24 år halveret. De næste tre år vil det formentlig næsten ikke være til at opdrive en ung arbejdsløs, når vi er kommet tre år frem. For der får vi i øvrigt den mindste årgang af 18 år end nogensinde i år 2001.
Det er lidt tankevækkende. Men der også, synes jeg, må der være meget opmuntrende for lige præcis jer, at det er så meget anderledes, end det så ud for nogle få år siden. De var dog ikke alle, som var enige i finansministerens optimistiske fremtidsvisioner. Tror du på, at vi kan opretholde samme velfærdssamfund, som vi har i dag, når I engang bliver voksne og skal i arbejde og have pension og orlov osv.? Jeg tror ikke, det bliver det samme. Fordi som Mogens Lykketoft også selv sagde, så er vi en meget mindre generation. Så det er helt andre vilkår, der findes. Altså, det er svært at sige. Det er svært at sige. Jeg ved det ikke, som Poul Nyrup måske vil sige, men altså, jeg synes, at hele vores samfund er på vej ned ad bakke. Skatten, den stiger. Man taler om, at pensionen, den skal skæres ned og sådan noget. Jeg tror faktisk ikke, der vil være ret meget af det tilbage. Ja, mit bud er, at vi kan holde os, hvis vi bærer os klogt ad, i det spor, vi nu er i, med en stigende beskæftigelse over en længere årrække, og at det gør, at vi både kan præstere færre, der er afhængige af overførsler, større miljøindsats, rette op der, hvor velfærdsydelserne ikke fungerer godt nok, hvor der er ventelister osv., og hugge ind på gælden. Men det hænger på den her sammenhæng med, at vi er i stand til, at vi er konkurrencekraftige nok som samfund, uddannet nok som mennesker, til at trække flere arbejdspladser til Danmark. Hvad er det for en holdning, du møder hos de unge? Har de tillid til, at man kan opretholde det her niveau, som vi har nu? Det tror jeg. Mere eller mindre selvfølgelig. Der er jo blandt en forsamling som den her samme spredning i synspunkter, som hos alle andre danskere. Men den her generation har jo grund til at være optimistisk på egne vegne. I den forstand, at der vil være brug for dem. Der var nogen i 70'erne og nogen i 80'erne, der oplevede, at de kom ud af skolerne, at der ikke var brug for dem. Det var dybt deprimerende. De, der er unge nu, det er små årgange, der møder ud i et arbejdsmarked, hvor der er efterspørgsel efter folk. De skal bare se at få lavet noget uddannelse, tage noget uddannelse, så skal de nok komme i arbejde. Du snakker om det som en ligning, der skal gå op. Det er en ligning, der skal gå op. Og det er opmuntrende for os alle sammen. Det er, at den går bedre op, end den har gjort i 35 år. Dagen sluttede med livlig debat, hvor de unge ikke var blege for at stille et par af de pågående spørgsmål. Men jeg synes ikke rigtigt, at du nævnte, hvor de penge skal komme fra. Altså, hvor man skærer ned, eller hvad man skærer ned på, for at man kan få de penge i kassen. Jeg kan huske, at i forbindelse med Rusti-sagen, at statsminister Poul Nyrup Rasmussen sagde, at han tog det fulde ansvar for bommerne, der var begået i den sag. Hvorfor drog man så ikke konsekvensen og udskrev valg? Men synes du så ikke, det er underligt, at jeg skal ikke kunne sige, om det er godt for den kollektive trafik, men at I på et naturfredet område ude på Kalveboder lige pludselig skal have en by, der hedder Ørestaden, når der er, du står og siger, at vi skal bevare naturen og passe godt på? Og jeg vil bare spørge, om det ikke vil være en god idé for regeringen ligesom at gøre noget ved den koncentration, at der måske er indvandrere i bestemte kommuner. Fordi at selvom det ikke er rart at vide, så ved man jo sådan set godt, at chancen for en indvandrer med en god uddannelse er en del dårligere end chancen for en dansker med en god uddannelse at få et job. Og jeg går ved de kommuner, der har mange indvandrere, så får stor arbejdsløshed, og på den måde vil være dårlige steder kommuner i forhold til de lidt rigere kommuner nordpå. Grundlæggende var holdningen, som den jo ofte er mellem befolkningen og politikerne, modstridende. Men budskabet fra finansministeren var ikke til at misforstå. Det er lidt tankevækkende, men der også, synes jeg, må der være meget opmuntrende for lige præcis jer, at det er så meget anderledes, end det så ud for nogle få år siden. Så grib de muligheder og vær dermed med til at skabe jeres egen gode beskæftigelse sidenhen, men også være med til at løse det, som er den ligning, vi skal have til at gå op som samfund. Hvis vi skal have råd både til en stigende velstand, stigende velfærd og en, også i vist omfang, stigende fritid i de kommende 30 år.